Goddag og velkommen igen. Ja, så er det blevet onsdag, lige før påske. Så jeg har jo lige prøvet et par timer mere her i Norden, for at se, om der er en fisk, der vil lege lidt. Min makker Jan har faktisk lige sendt et billede. Han har fået en nedfældt slags her for 10 minutter siden. Så der er nogen her, og de rører der på sig. Så må vi se, om jeg også kan få nogen der til at røre sig. Men se med, så må vi se, hvad der sker. Så er vi i gang med første kast på dagen. Vi har justeret stangøjerne helt 100%. Så må vi se, om der er fisk hernede. Vi går med orm i dag. Det er 30 rundt på vejen. Nej, så kommer det træk ind. Jeg tror, jeg har hook. Helt sikkert hook her. Helt sikkert var der bud på noget her. Lad os prøve det igen. Den vil ikke mere. Den må vi prøve at se, om vi kan få den til. Det kan godt være fedt. Selvom det måske bare er nedgænger. Ja. Lad os se.
Nå, så gik der igen et par timer ved åen, sammen med min kammerat Jan. Jeg havde et enkelt, træk i ormen, men den ville ikke mere. Det kunne lige så godt have været nedgænger. Så, men tak fordi I så med. Så må vi se, hvornår den næste tur den bliver her. Måske i påsken, måske ikke. Men kan jeg holde jer mundt og stramt inden.